Velkommen til Mediano Boobroom. Vi er i dag taget på tur, og min faste marker, Jonas Sebo, han er blevet opgraderet til vores landstræner, Kasper Hjulmand. Og vi har lige snakket sammen i en podcast i en time og 40 minutter, men det var ikke helt nok. Vi skal lige have lidt mere med, Kasper. Og vi har jo bord her foran os for at illustrere nogle af de ting, vi har talt om. Og der er et par ting, jeg godt kunne tænke mig at gøre, det er jo så seerne i det her tilfælde, klogere på. Du taler lidt om det her med opbygningsspillet, med at have tre spillere nede bagved, eller to spillere, alt efter hvor mange modstanderne de arbejder med. Og så talte du lidt om en boks ind centralt i banen, du godt kunne lide at arbejde med. Kan du prøve at vise lidt, hvad handler det om? Jamen lad os prøve at tage det første, så den første del af det. Det vi snakker om nu her, det er jo et opbygningsspil mod et organiseret forsvar. Så det er jo ikke fra målspark, altså, når det er mod et organiseret forsvar. Og der, jeg kigger jo sådan, at det er med at være imellem spillerne. Så for mig, hvis vi kigger på, hvordan vi kan bygge op mod sådan to angribere, det kunne være den måde, vi spiller mod Israel, som startede sådan her, så havde de Solomon liggende som sådan en halv her i den her tremands midtbane. Så når de kommer med to og løber på os med to, så er det at have tre spillere i opbygningsspillet, gør, at de, og plus en her, kan de ikke lukke vores spil. Der vil vi altid kunne spille dem væk, så vi kan komme til det næste del af spillet. Hvorimod, hvis vi spillede med to, så er det nemmere for dem at låse den. Så det kunne være et eksempel på det. Det, der skete mod Rusland for eksempel, som vi helt klart forventede, kom sådan her med 5-3-2. Det, de gjorde, og som de lykkedes rigtig godt med i den første del af kampen, det var at løbe på vores tre. På vores tre med deres tre. Og det låste os. Og de kørte bare på og låste os på den måde. Så havde vi så det greb, at Andreas AC kunne gå op. Vi tog vores backs tilbage. Og samlede stopperne. Og så igen, så kan man se pladsen mellem angriberne. Det er der, hvor vi er. Og så spiller vi 3 mod 2 ind i midten. Så en anden del af det er at se de forreste, der presser os, være imellem dem. Sørg for, at vi altid er i overtal centralt. Det er nogle af de ting, som er vigtige for vores spil. Og der kan være forskellige træk, vi kan gøre der, så vi hele tiden har de rigtige positioner og ikke bliver låste. Og vel også et princip om at være plus 1 i opbygningsspillet for at få den ro? Ja, altså være de steder, de gerne kunne spille deres første pres væk og være i overtal centralt. Det er overskrifterne på det. Og du var inde på, Israel lykkes med det. Skotland lykkes jo desværre også rigtig godt med det i kampen i Skotland. Det her med at gå op faktisk og spille mand-mand over hele banen. Mm. Der vælger du i pausen og skubbe AC op i opbygningsspillet. Du var inde på, at det giver nogle muligheder, men er der ikke også en risiko for, at man så lidt giver køb på nogle af de principper, man har arbejdet med, hvis man begynder at flytte rundt på ham? Nej, ikke principperne, men man kan give lidt køb på, hvis vi skal bygge op sådan her, og Joachim Mæhle her for eksempel, som vi jo godt kan lide at slippe totalt fri. Så her skal han være hernede, når vi starter. Og når vi først kommer herop, så kan han så er han fri til at køre på. Men man holder lidt i ham på den her måde. Hvorimod, hvis vi bygger med tre, og han er fuldstændig fri, så kan han let tage nogle positioner højere op på banen, hvis de ligger to mand heroppe, og det kunne være mod Israel, hvor vi bygger med tre, hvor Damsgaard lader sig herind, og han var helt fri til at være nogle gange nede og nogle gange oppe. Så ikke give køb på principperne, men der kan være nogle spillere, der får nogle lidt andre roller til at starte med. Og nogle gange er det bare starten i spillet. Det er for at komme ud af det første, og så derfra, så kan de køre på. Og så det her med den her 3-4-3-formation, som jo fungerede rigtig godt til EM, og som også har fungeret godt i VM-kvalen. Der har jo så været noget med nogle forskellige spillertyper, og der synes jeg, der er noget interessant omkring fleksibiliteten herude på højre side. Kan du prøve at sige lidt om den fleksibilitet, hvor vi jo så til EM, at det ofte kunne være en spiller, der gik ind i halvrummet, så det jo ændrer lidt, når Andreas Skov Olsen, han spiller på den her position? Ja. Altså der havde vi faktisk nogle kampe, og specielt i Østrigskampen, hvor Andreas han kommer ind i anden halvleg, hvor det faktisk er Stryger, der spiller. Han kommer ind i stedet for Vas, men både med Vas og med Stryger her, der begyndte der at ske noget herovre på den her side, hvor Andreas jo godt kan lige en gang imellem bare ligge helt bredt på sidste linje og blive spillet ind derfra og tage sin...
mod Israel, den førte vi så videre, vi fik nogle gode billeder på det og sådan noget, og mod Israel, så kunne jeg se, at de nok kom sådan her. Med to angriber, Solomon som sådan en halv, to midtbanespillere her. Og jeg bryder mig ikke om at have sådan to brede tæt på hinanden herude. Så vi lavede noget træning, der viste, at når Andreas er inde, han kan også godt ligge her, jamen så er Vas den vores brede spiller og genbrugsspiller herude. Når Andreas går ud, så skal han ikke blive her, så skal han løbe herind. Og så har vi den her, som vi kalder 3-4, eller boks 3, ja, hvor man kan se midtbanen her, vi er tykkere end dem, og det er svært for Solomon at finde ud af, hvor er Vas. Og specielt når bolden havde været herover, og Vas var her, der spillere var spillet herover, og vi fik vendt bolden ind til Pierre eller Thomas, og Vas løb herind. Mm. Så accelererer det vores spil helt vanvittigt meget. Og vi spiller i overtal, hvis man lige lokalt laver et billede af det her, så har vi 4-3. Vi kan gå på siderne her, og vi har 3 spillere, der binder 5 mand. Så vi havde den her Andreas Skov, Daniel Vas, passede rigtig, rigtig fint, fordi Daniel er vant til at spille midtbanespiller, han er meget, meget fleksibel på banen, befinder sig godt herinde. Og vi har Andreas, der både kan være her og her, og de lå og kigge på hinanden. Og hvis man kigger vores kamp igennem med de to, så ser man de der drejninger og små rotationer, at når Andreas var inde, så blæste han op, scorede et mål, Daniel, hvor den bliver tippet herover, ja, hvor han laver gennembrud på ydersiden. Så det er ikke, fordi han hele tiden spiller ind, men de lå bare og skiftede. Så igen lidt ud fra princippet, vi skal have spillere på sidste linje, der angriber sidste linje, vi skal have overtal centralt, og vi prøver at bygge op i plus 1 bagfra. Så hvis man laver sådan et stilbillede og siger, at når du kigger på strukturen og tager nogle stop på jeres kampe, så er det i hvert fald vigtigt for dig, at det her område er fyldt op med den her boks, du taler om, og så selvfølgelig alt efter, hvad modstanderen presser med, så vil der være noget med plus 1 i opbygningsspillet. Hvem, er der nogle andre spillere? Det er der jo, men hvilke andre spillere kunne fylde de her rum ud? Er det så en nier, der også kan gå ned og være en del af, hvad skal man sige, toppen af boksen, hvis vi kalder det det? Ja, så det er jo alt igen efter spiltyper. Vi har jo spillet nogle gange, hvor det ser mere sådan her ud, hvor måske Martin Brathwaite og Yusuf har ligget her, hvor Christian kunne gå lidt ned her og spille, eller Damsk eller Jonas Vind. På et tidspunkt var vi sådan lidt, hvor vi spillede 4-3-3, hvor Jonas var ham, der bandt spillet, gik ned og bandt spillet, og så var Martin og Yusuf på sidste linje. Og så igen, så har vi det der med at falde lidt væk fra modstanderen, som giver os noget tykhed ind i midten. Og om vi spiller 2-3, altså 2 her, 3 her, og igen, ikke her, men herinde, for at accelerere spillet. Også for at stå godt i forhold til at modtage kontra. Ikke? Så, eller om det er 3-2, eller 3-1. Når Dolberg spiller, er han lidt mere på sit linje her, men så har vi så den her 3-1-5-1, som er, hvor vi virkelig stoler på, at de her fire, de bygger spillet, og de forholder sig hele tiden. Så vi har 4 mand i restforsvar, og så er der bare fuld smæk på de 5 der. Så det med at få holdet passet sammen, så vi stadigvæk spiller fuldstændig vores samme principper, men bare med forskellige typer. Og så ændrer det sig. Der er forskel på, om Yusuf spiller herude, eller om det er Andreas. Og det agerer vi efter. Og undervejs i kampen, hvor meget skal spillerne selv tolke de her ting? Du hjælper dem selvfølgelig ved at guide dem undervejs og i pausen osv., men i det perfekte verden, er det så der, hvor du egentlig bare kan stå og, ja, man står sjældent og nyder det som fodboldtræner, men hvor du bare kan stå og kigge på, okay, nu de har faktisk forstået principperne, så de laver selv nogle af de her bevægelser her. Ja, altså det er det jo. Det er jo det, som jeg synes, fodboldtræningen handler om. Det er, altså vi reelt set har vi har mindre muligheder for at forandre tingene i en fodboldkamp end en håndboldtræner, som kan skifte ud og kan lave alle mulige ting undervejs, timeouts og alt muligt, og en baskettræner osv. Så ja, jamen, det er spillerne, der spiller spillet. Og jeg plejer altid at sige, at når de spiller, så skal de køre på. Og de må ikke begynde at tænke for meget over, hvad de burde gøre og alle mulige ting. Det går simpelthen for langsomt, hvis de skal tænke for meget over tingene. Så det er med at give alt, hvad man har på det tidspunkt. Spil på det, de ser. Spil på det, de føler er rigtigt lige det sekund. Og så må vi arbejde med det andet til træningerne og på møder osv. For at gøre dem mere bevidste om nogle ting, som vi synes, vi kan forbedre. Men når de spiller, træk håndbremsen. Eller løsne håndbremsen, og så give den gas og spil intuitivt og alt, hvad I har i jer. Og de her spillere er vildt rigtig, rigtig gode til at overføre idéer til handling.
Kasper, tusind tak for indblikket, både her og også i podcasten. Som man altså kan høre derude, det her, det var Mediano Boot Room.